Hey, hvad er der? Og et stort hul, mand! Prøv lige se, Nick. Prøv at se. Det sagde hun også i går. Fuck mig. Ikke lave. Fuck dig. Fuck, mand. Fuck, du er et svin! Idiot. Hej alle sammen. Hey. Så. Og velkommen til Let's Play Minecraft. Vi skal først starte med at få noget træ. Det er hvad med at hugge på det samme træ. Okay. Ja. Hvad? Mathias, idiot. Så kan du lære det. Ej. Hvad laver I nu? Vi hugger træ. Ja, ligesom mig. Ja, yeah, fordi vi skal jo begynde. Ja, det ved jeg godt. Nå. Jeg laver altså lige en hakke ud, eller en træhakke. Ja. Laver du lige sådan en crafting ting? Ja. Brug det hvide træ til at bygge udstyr, så brug det der almindelige træ til at bygge hus eller sådan noget, når vi når til det. Ja, okay. Vi skal også lave kul, altså brænde kul. Altså, jeg har lige lavet tre træhakker. Ej, det skete bare ikke det der, mand. Kan du ikke give mig den ene træhakker? Ej, okay. Det sker bare ikke det der. Hvad er den lavet? Hvad skete der? Ej, for helvede. Det er fordi, jeg står og fælder et træ, og så fordi jeg fandme ikke vidste, hvad jeg lavede. Så sætter jeg træet op igen. Det var fandme lidt dumt. Begget. Ja, jeg ved. Det er en klassiker. For Simon altså. Kom, just take. Ej, jeg synes det ville være en god idé, Nicolai, hvis vi havde Andreas med senere. Synes du? Ja, det kunne være sjovt, altså. Han er bare med i filmen, ikke? You know. Måske. Det kunne måske godt. Der kommer også en anden med. Så. Nå ja, det er Marv. Ja. Men den kommer først med i anden episode. Ja. Nick, hvor meget træ har du? 26. Ja, okay. Nu er jeg 28. Er du, Simon, kigger din søster stadig med, eller hvad? Hvad? Kigger din søster stadig med? Nej. Hun er gået ind i sofaen. Har du egentlig gå ind og hugge noget sten? Jamen, jeg er nede og hugge kål. Okay, husk, du går ikke for langt ud, så skal kunne komme op igen, ikke? Jeg er nede i den der kæmpe hul. Ja, okay. Så hun også Jeg laver en kiste, okay? Kun én. Hold nu kæft med det der, det ser hun også god, Mathias. Hvad? Du siger til det, hvis så hun også i går. Han er rigtig stolt. Det tror jeg også. Hallo, hvor bygger vi vores hus henne? Det ved jeg ikke, vi skal først lige have nogle ressourcer. Jeg tænker, vi kunne bygge det ind i et bjerg, hvis vi finder et eller sådan noget. Men Hvad fanden laver jeg? jeg skal også lige have noget sten. Hvorfor bygger du en boks her? En boks. Ja. Fuck, der er zombier! Chest, sorry. En boks. Det lyder lidt dumt. Jeg har fundet kød. Shit. Fuck, jeg nåede det. Hold kæft, hvor tæt på jeg døde. Eller, at zombien angreb. Vent, Mathias og jeg vil prøve at finde et sted at bo så. Nej, fordi at ellers skal jeg ikke finde jer. Nå, ja. Okay. Vores crafting table. Jamen, hvor bygger vi vores hus? Hvor er vores crafting table? Henne ved chesten. Ja, og hvor er chesten henne? Der er meget iron hernede. Wow, der er mange grise, mand. Det er... Og der er æbler. Hey, vi skal bruge nogle æbler. Men jeg samler noget mad, okay? Creeper!
Han eksploderede bare det hele. Scheisse! Hvad var det egentlig, du sagde? Det der var lidt weird. Nej. Jeg sagde, creeper. Der er endnu en creeper. Hallo, jeg prøver at finde noget mad, okay? Ja. For jeg elsker mad. Fed dreng. Jo! Hey dreng, kom lige, vi skal lige finde det der et sted, hvor vi vil bo, eller begynde at bygge hus. Jamen hallo, jeg har fundet helt vildt meget iron hernede. Ja, tillykke. Det er vi ligeglade Skal vi så bare bygge vores hus der i midten her, hvor vi alligevel har klippet Sim, helt det er over? vi ikke ligeglade med. Det tænker jeg også, vi skal. Skal vi gøre Og det? der er gris. Hey, det er mit job. Hvad laver du? Nej, Hvad sagde du, jeg Mathias? er i gang med at hugge gris, mand. Eller dræbe dem. Jeg har lavet 13 kød. Gutter, smid lige noget kød ned i den her, det der store hul. Ja, jeg skal lige finde dig. Du kan få et æble. Ja, samme her. Du kan få et æble. Hvor er du henne? Ja, han er her. Han er her. jeg kommer han er nu. her. Han er lige... Hey, nå. Nå ja. Ha! Det hvor grisen står. Bare. Ja, lige her. Mathias. Matti. Hallo, jeg er hernede Ja, i hullet. styr Kom dig. nu. Ja, hvor Her. Så her. her er et æble. Wee. Nej, gav du ham en grønt æble? Det skal vi bruge. Nej, kun rød æble. Nå, men så tror jeg vi ender det for den her gang. Nej, hvorfor? Der er gået 7 minutter. Seriøst. See you later.